så skal jeg bare væk. Det er den hopper næsten. Den var løbet og hopper. Kæft, hvor hun er høj i forhold til den anden. Ja. Det er 2 hænder. Nej, det er ikke den hand. Nej, hvorfor jeg skal bruge 2 hænder? Nå, 2 hænder, ja. Du må ind og løbe. Nej, Jeg tør altså ikke det jeg har ikke løbetøj på i dag. Lisa virker som om, de har opbygget en form for respekt mellem hinanden. Jeg kræfter ikke tur at komme derind, så. Men det er fandme også fascinerende, at man kan tumle det, jo. Jo. Nu må jeg sgu ikke knække det bræt her. Der er sgu elegance over det, må jeg sige. Så bliver den lidt vild. Overstadig. Hvorfor er det fordi den kommer ind på det her, den gør det? Eller? Ja, det tror jeg, det ved Der er den, jo der ikke kan. sådan- Øj, prøv at se. Fandme. Og så er det galop. Hun gider ikke have mor til dem, så giver hun dem væk. Jeg kan godt lide alle de andre heste kommer over i stedet. Hvorfor grønter den sådan? Fordi den er tilfreds. Det vil bare over at snakke med de andre. Fik de lige stået. Det er jo altså elegant, når de går. Prøv at se. Han svæver næsten hen over jorden. Det er da også fedt, de har ridebaner og det hele. Ja. Prøv Ja, at se, der er lys på. den er også oplyst Ja. til om aftenen. Så skal den lige op og stå og snakke lidt der. Det skal de jo lige.